design software like it. Always looking for cash. Yeah. Til det afghanske militær. Det ved det er, at de bliver bedre og bedre til at tage vare på sikkerheden i landet selv. Og så kan vi jo se fra de seneste har vi desværre mistet, der ikke kommer helt hjem igen. At systemerne ikke lige har været parat til, at man kom hjem og havde krigstraumer, man havde mistet lemmer, man havde en situation, hvor man ikke kunne klare et almindeligt arbejde. Det er sikkert ikke godt nok endnu. Derfor tror jeg jo på, at vi ender op med at skal have et system, hvor man ikke har særbehandling af soldaterne. Vi ønsker et fælles system, der kan rumme også soldaterne og alle andre folk, der kommer til skade i Danmark. I er hjemme, her har I ro, det er herfra jeres verden går. Og så har vi alle sammen en forpligtelse til at sørge for, at I kommer godt videre i livet. Det synes jeg var meget nedværdigende. Og jeg vil heller ikke ses på, som om vi er nogle stakler. Eller noget, for det er vi ikke. Og rapport tilbage i 97, de kommer hjem med traumer. De her balkansoldater, de var fuldstændig lost. Men det var rigtig ondt at miste sin søn på den måde. Og ved du hvad, jeg ville ønske, at han var død dernede. 90% af os, der kommer nu i dag, har PTSD og har taget ekstra medicin for at være her. Nej, og de fortalte ikke noget. Og da han beder om hjælp, ved du hvad bosnierne skrev? Bosniens forening sendte mig en bogbuket, hvor der stod, tak for din store indsats, du ydede for vores land. Hvor var det, han fik af Danmark? Han fik 4 skud! Skam jer! Jamen, jeg synes, du skal hilse på ham bare på. Jeg synes, du skal hilse på ham og snakke om. Det er vores lillebror, så vi er rigtig stolte af. Men det er først det sidste halvår, at han overhovedet kan. Hvad er det, I morgen, når han tager hjem, så sover han lige. Men hvis ikke han har haft også sin familie, så har vi ikke haft ham i dag. Jeg har også prøvet selvmord flere gange. Han er total, og han er medicineret af det højeste PTSD-medicin i dag. Bare han er sin familiefødselsdag, kun med os familie, i 3 timer, så er han nødt til at forlade os. Min far var i krig i 5 år på sendelsen. Ja. Så var min far lige af tjeneste i 3 husker. Han var mærket ret. Ja, så du ved godt, hvad du snakker om. Men Lars Barfod eksisterer ikke mere. Din far, det var meget frihedskæmperne under 2. verdenskrig. Vi ved jo alle sammen, hvor mange der gjorde selvmord lige efter krigen. Det er ikke noget nyt, det her. For mit vedkommende, så var det, jeg blev meget mere grødlabil. Altså, der skulle næsten ingenting før jeg tudede. Altså, minimum af søvn. Jeg sov måske 2 timer om natten, fordi ellers så begyndte der sådan en eller anden indre film at køre, og så turde jeg simpelthen ikke at sove. Der er jo depression oven i det. Der er stress, der er angst. Angst for at være i større forsamlinger. Det jeg blev faktisk ligeglad med mig selv. Fuldstændig. Altså der var perioder, hvor jeg lavede ikke enten at ligge inde i min seng, så havde jeg min computer på. Altså jeg gik i seng om aftenen, og jeg stod op, så tog min computer og lagde det på skødet af mig, og så sad jeg ellers bare ikke noget med at spise. Jeg blev ret uhygienisk. Jeg børste ikke tænder, jeg gik ikke i bad. Der blev helt lukket ned. Ja, jamen der blev jeg simpelthen trykket på off. Altså, og nogen driver det desværre det sidste skridt, det var jo ja, så tager de deres egen.
Jeg har i alle mine år har jeg altid haft den med fra kæft, hvor er folk dumme, når de begynder at sidde og snakke og sådan noget. Også fordi det er jo ikke kun dem selv, de skal tænke på. Selvfølgelig er det ens egen følelser, man tænker på, men i den situation, når man kommer dertil, jamen, så tror man jo bare, at man gør livet lettere for alle andre. Fordi så skal de ikke tænke på, at der går det her syge menneske, og ikke kan noget selv, jamen, så kan man lige så godt bare smutte det. Men du havde tankerne, og du havde følelserne omkring det, ikke at have lyst til? Ja, jeg havde tankerne og følelserne. Jeg havde en læge, der kom ned og snakkede med mig på et tidspunkt, hvor jeg havde en dag, hvor jeg havde været nede og handle nede i Fakta, og var faktisk i ganske meget humør. Og så kommer jeg tilbage, og så kommer jeg ud i køkkenet. Og så, jeg kan ikke huske, hvad det er for en tanke, men der er en eller anden tanke, der strejfer mig. Og sådan så var jeg færdig. Så begyndte jeg meget at stortude. Det var så slemt, som mine ben de faktisk skred under mig, så jeg lå ude på køkkengulvet og skreg efter min mor, hvilket jeg aldrig nogensinde har gjort før. Så det er et spørgsmål om, hvordan i hvilken situation man skal sætte sammen i. Ja, altså tænker du situation, hvad mener du der? Om det er nutid eller datid? Ja. Fordi det er ligesom også noget af det, vi snakker om, det er, hvordan det var det dengang, og hvordan er det nu, der er forskel? Ja. Jamen, fordi det, som jeg har fortalt om, det er jo noget, der er sket. Det er jo noget, der har gjort, men altså... Ja, fordi jeg tænker også, det der spørgsmål, er du stadigvæk i krig? Ja. Altså, da vi snakkede sammen, ikke? Du sagde også, at du ville egentlig gerne, noget af det, du gerne ville, det var, at folk ved, at mange år efter, eller lang tid efter, der kan man stadigvæk have det rigtig svært over de her ting, man kan faktisk stadigvæk, altså rent mentalt, kan du stadigvæk være i krig. Ja. Allerede fik jeg et liv, 24 timer til sov. Du er ikke mere. Nætterne med savn indeni, dagene der aldrig kan blive. De bliver ikke mere. Jeg står og ser på dine gæster. De hejser kun det alle flag. Ingen danser, ingen fester. Kun hele klar, honør og mistet dag. Det er smukt. Men det kører jo rigtig godt, altså, men du synger, du har melodien, og altså, ja. Man kan mærke følelserne, og det går godt. Så prøv at synge den uden guitar. Det kan jeg da godt prøve. Det kunne du gøre, det kunne du være. Lad os se. Men der har jeg har også siddet og sunget en par gange, og så er det sådan lige pludselig, så slår det jo bare klik et eller andet sted, og så synes jeg jo bare, at den ramte mig rent følelsesmæssigt der i går. Ja, så er du ligesom inde i det. Ja. Det synes jeg. Har du mod på bare at prøve? Ja. Delta, delta, delta. Og delta 2, 5, 9. Er du stadigvæk i krig? Og du
er ikke mere. Kan du høre mig nu? Jeg står og ser på dine gæster. De hejser kun det halve flag. Ingen danser, ingen fester. Kun helleglad, honør og mistet dag. Kun helleklap, honør og mistet dag. Kun helleklap, honør og mistet dag.